Wow. That's what they say 1,000 years ago. 1,000 years ago. Sí, lo tienen para la ventana. Det alle kongerne har været i Danmark. Og så lige en dronning, vi har. Så det. Nu skal vi læse dem alle dem. Ikke, det er very good. Hold op. Den og den og den. Hey, hvem er det der? Det er ikke sin gode. Kings all the way until Okay, den er grøn. 1972, then it's a queen. Og det der, det er Canut. Det er Knud. Canut. Mor, det er krig. Det er alle kongerne, der har været. Hvad med ham med hornet? Hvad hedder ham med hornet? Han hedder Kanusby. Nej. Hvor hedder han? Det hedder